Ærkeenglen Mikael, gennem guddommeligt lys og retfærdighed erklærer jeg alle bogen, som ikke er i overensstemmelse med sandhed, fred og det gode, afsluttet. Det, der ikke tilhører mig, vender tilbage til sit ophav og forvandles i lyset. Min energi er mit liv er beskyttet. Sådan er det. Ærkeenglen Mikael, gennem guddommeligt lys og retfærdighed erklærer jeg alle bogen, som ikke er i overensstemmelse med sandhed, fred og det gode, afsluttet. Det, der ikke tilhører mig, vender tilbage til sit ophav og forvandles i lyset. Min energi er mit liv er beskyttet. Sådan er det. Ærkeenglen Mikael, gennem guddommeligt lys og retfærdighed erklærer jeg alle bogen, som ikke er i overensstemmelse med sandhed, fred og det gode, afsluttet. Det, der ikke tilhører mig, vender tilbage til sit ophav og forvandles i lyset. Min energi er mit liv er beskyttet. Sådan er det. Ærkeenglen Mikael, gennem guddommeligt lys og retfærdighed erklærer jeg alle bogen, som ikke er i overensstemmelse med sandhed, fred og det gode, afsluttet. Det, der ikke tilhører mig, vender tilbage til sit ophav og forvandles i lyset. Min energi er mit liv er beskyttet. Sådan er det. Ærkeenglen Mikael, gennem guddommeligt lys og retfærdighed erklærer jeg alle bogen, som ikke er i overensstemmelse med sandhed, fred og det gode, afsluttet. Det, der ikke tilhører mig, vender tilbage til sit ophav og forvandles i lyset. Min energi er mit liv er beskyttet. Sådan er det. Ærkeenglen Mikael, gennem guddommeligt lys og retfærdighed erklærer jeg alle bogen, som ikke er i overensstemmelse med sandhed, fred og det gode, afsluttet. Det, der ikke tilhører mig, vender tilbage til sit ophav og forvandles i lyset. Min energi er mit liv er beskyttet. Sådan er det. Ærkeenglen Mikael, gennem guddommeligt lys og retfærdighed erklærer jeg alle bogen, som ikke er i overensstemmelse med sandhed, fred og det gode, afsluttet. Det, der ikke tilhører mig, vender tilbage til sit ophav og forvandles i lyset. Min energi er mit liv er beskyttet. Sådan er det. Ærkeenglen Mikael, gennem guddommeligt lys og retfærdighed erklærer jeg alle bogen, som ikke er i overensstemmelse med sandhed, fred og det gode, afsluttet. Det, der ikke tilhører mig, vender tilbage til sit ophav og forvandles i lyset. Min energi er mit liv er beskyttet. Sådan er det. Ærkeenglen Mikael, gennem guddommeligt lys og retfærdighed erklærer jeg alle bogen, som ikke er i overensstemmelse med sandhed, fred og det gode, afsluttet. Det, der ikke tilhører mig, vender tilbage til sit ophav og forvandles i lyset. Min energi er mit liv er beskyttet. Sådan er det. Ærkeenglen Mikael, gennem guddommeligt lys og retfærdighed erklærer jeg alle bogen, som ikke er i overensstemmelse med sandhed, fred og det gode, afsluttet. Det, der ikke tilhører mig, vender tilbage til sit ophav og forvandles i lyset. Min energi er mit liv er beskyttet. Sådan er det. Ærkeenglen Mikael, gennem guddommeligt lys og retfærdighed erklærer jeg alle bogen, som ikke er i overensstemmelse med sandhed, fred og det gode, afsluttet. Det, der ikke tilhører mig, vender tilbage til sit ophav og forvandles i lyset. Min energi er mit liv er beskyttet. Sådan er det. Ærkeenglen Mikael, gennem guddommeligt lys og retfærdighed erklærer jeg alle bogen, som ikke er i overensstemmelse med sandhed, fred og det gode, afsluttet. Det, der ikke tilhører mig,
vender tilbage til sit ophav og forvandles i lyset. Min energi er mit liv er beskyttet. Sådan er det. Ærkeenglen Mikael, gennem guddommeligt lys og retfærdighed erklærer jeg alle bogen, som ikke er i overensstemmelse med sandhed, fred og det gode, afsluttet. Det, der ikke tilhører mig, vender tilbage til sit ophav og forvandles i lyset. Min energi er mit liv er beskyttet. Sådan er det. Ærkeenglen Mikael, gennem guddommeligt lys og retfærdighed erklærer jeg alle bogen, som ikke er i overensstemmelse med sandhed, fred og det gode, afsluttet. Det, der ikke tilhører mig, vender tilbage til sit ophav og forvandles i lyset. Min energi er mit liv er beskyttet. Sådan er det. Ærkeenglen Mikael, gennem guddommeligt lys og retfærdighed erklærer jeg alle bogen, som ikke er i overensstemmelse med sandhed, fred og det gode, afsluttet. Det, der ikke tilhører mig, vender tilbage til sit ophav og forvandles i lyset. Min energi er mit liv er beskyttet. Sådan er det. Ærkeenglen Mikael, gennem guddommeligt lys og retfærdighed erklærer jeg alle bogen, som ikke er i overensstemmelse med sandhed, fred og det gode, afsluttet. Det, der ikke tilhører mig, vender tilbage til sit ophav og forvandles i lyset. Min energi er mit liv er beskyttet. Sådan er det. Ærkeenglen Mikael, gennem guddommeligt lys og retfærdighed erklærer jeg alle bogen, som ikke er i overensstemmelse med sandhed, fred og det gode, afsluttet. Det, der ikke tilhører mig, vender tilbage til sit ophav og forvandles i lyset. Min energi er mit liv er beskyttet. Sådan er det. Ærkeenglen Mikael, gennem guddommeligt lys og retfærdighed erklærer jeg alle bogen, som ikke er i overensstemmelse med sandhed, fred og det gode, afsluttet. Det, der ikke tilhører mig, vender tilbage til sit ophav og forvandles i lyset. Min energi er mit liv er beskyttet. Sådan er det. Ærkeenglen Mikael, gennem guddommeligt lys og retfærdighed erklærer jeg alle bogen, som ikke er i overensstemmelse med sandhed, fred og det gode, afsluttet. Det, der ikke tilhører mig, vender tilbage til sit ophav og forvandles i lyset. Min energi er mit liv er beskyttet. Sådan er det. Ærkeenglen Mikael, gennem guddommeligt lys og retfærdighed erklærer jeg alle bogen, som ikke er i overensstemmelse med sandhed, fred og det gode, afsluttet. Det, der ikke tilhører mig, vender tilbage til sit ophav og forvandles i lyset. Min energi er mit liv er beskyttet. Sådan er det. Ærkeenglen Mikael, gennem guddommeligt lys og retfærdighed erklærer jeg alle bogen, som ikke er i overensstemmelse med sandhed, fred og det gode, afsluttet. Det, der ikke tilhører mig, vender tilbage til sit ophav og forvandles i lyset. Min energi er mit liv er beskyttet. Sådan er det.